De første munke boede i Egypten og var eremitter, hvilket betyder eneboere. De forlod deres familier og venner og flyttede ud i ørkenen for at fordybe sig i deres religion. Allerede i 300-tallet begyndte de at samle sig i grupper, og den første klosterorden blev dannet. Det er den hellige Benedikt af Nursia, der anses som den åndelige fader for det vesteuropæiske klostersystem. Han oprettede Benediktinerordenen. Han blev sendt til Rom for at studere, men flygtede til byen Afil, hvor han bosatte sig med sin familie, for at flygte alene igen til en grotte i Aniodalen. Efter sin tiltænkte indsigt i livet som afholdende eneboer, blev han valgt til abbed i det lokale kloster, men munkene forsøgte at forgifte ham, og han flygtede igen til sin hule. Han fik dog samlet de munke, der ville ham det godt i hulen, og med disse grundlagde han 12 klostre i det, der kaldes Benediktinerordenen. Dette anses for at være den første etablerede kristne munkeorden i Vesteuropa. Et kloster betegner delvis et bygningsværk, delvist et religiøst fællesskab. Der findes klostre inden for flere forskellige religioner. Kristne klostre, buddhistiske klostre, islamistiske klostre og hinduistiske klostre. Munke lever efter klosterordenens særlige bestemmelser i et samfund afskåret fra øvrige. I Bibelen er der en historie om en rig ung mand, der spørger Jesus, hvad han skal gøre for at komme med i Guds rige. Dertil svarer Jesus: vil du være fuldkommen, så gå hen og sælg, hvad du ejer, og giv pengene til de fattige. Så vil du have en skat i himlene. Og kom så og følg mig. Det er den idé, de kristne munke lever efter. Klostrenes beboere kaldes i mænds tilfælde munke, og i kvinders tilfælde nonner. De har følt et kald til at skabe velfærd i verden, og har viet deres liv til Gud. Det er også derfor munke og nonner ikke må gifte sig med et andet menneske. I klostrene er der en abbed eller en abbedisse, som er en moder eller en faderskikkelse. Nøgleordene i klostersystemet var isolation og åndelig fordybelse, men derudover fik klostrene også afgørende betydning for hele Europas materielle velstand, kulturudvikling og sygdomsberedskab. Da klostrene var selvforsynende, udviklede de også landbrug og dyrehandel, så de kunne få mad og tøj. Derudover var der også klostre, som producerede øl, da vandet som regel var forurenet og udrikkeligt. Klostrene tog sig også folk, som var syge og trængende. Altså fungerede det også som en slags hospital. En af de funktioner, der har haft rigtig stor betydning for verden i dag, var deres lægekundskaber og kendskab til medicin. Munke og nonner anlagde urtegårde med de planter, der skulle anvendes. Gennem klostrene spredtes udenlandske lægeplanter sig til folks egne haver og viden om, hvad de kunne anvendes til. Klostrenes uddannelsesinstitutioner er også med til at uddanne doktorer i medicin, som kunne praktisere i byerne. Sidst i 1400-tallet kommer der autoriserede apoteker til Danmark. Klostervæsenet startede ved Johannes Døberen, som boede alene i ørkenen. En af de første kristne, som havde genoptaget denne levevis, var den hellige Antonius, som levede i den sidste del af det 3. århundrede. Han boede alene, indtil han tiltrak en kreds af disciple, på en tid, hvor tanken om at vie ens liv til Gud bredte sig. Der var flere og flere munke, der sluttede sig til ham i ørkenen. I starten boede de alene, men senere dannede de løst opbygget samfund, hvor folk kun mødtes til søndagsgudstjeneste. Ideen med munke var, at de alle sammen boede sammen og fulgte de samme sæt regler. Kristne klostre spredtes nu over hele det senromerske rige. De var ikke ualmindelige med klostre, der husede 30.000 munke.
En helgen var i den katolske kirke allerede i de allertidligste tider en betegnelse for de kristne martyrer. Senere blev det dog også en betegnelse for folk, der ved deres liv og lidelser tænktes at være gået ind i den evige salighed. Man begyndte at ære helgener allerede i det andet århundrede. Det gjorde man ved at ære dem på deres dødsdag, ofte tænkt på som deres fødselsdag, fordi det var den dag, der havde bragt dem saligheden. Man ærede deres grave, og det var også der, man nød nadveren. Men endnu mere ærede man også deres knogler. Om dem sagde man, at de var mere dyrebare end ædelstene og herligere end guld. Meningen med at ære helgene på denne måde, var selvfølgelig at dyrke og tilbede Gud, som havde vist sin kraft gennem helgener. Principielt mener den katolske kirke, at tilbedelse og dyrkelse kun tilkommer Gud, mens helgener gerne må være genstand for ærefrygt, tjeneste og påkaldelse. Grunden til, at de gerne må det, er, at man har en idé om, at de kan gå i forbøn for en, præcis ligesom engle, fordi de hersker sammen med Kristus. Efterhånden er almindeligt, at aldre, kapeller og kirker blev indviet til helgener. Helgerne er inddelt i 6 klasser. 1. De gammeltestamentlige patriarker. 2. Profeterne. 3. Apostlene. 4. Martyrerne. 5. Bekenderne. Og 6. De hellige kvinder. Af disse sidste blev Jomfru Maria den mest fejrede kvindelige helgen af dem alle. Det var dog ikke alle, der bifaldt helgendyrkelsen. Nogle synes, at det var en upassende form for fromhed. Den blev bekæmpet af nogle af de tidligste religiøse retninger, der ville reformere kirken, og det endelige brud kom med protestantismen. Til at starte med var det kun de lokale biskopper, der afgjorde, hvem der kunne ophøjes til helgen. Og først i 973 blev der gennemført en pavelig kanonisering. Efter dette kunne en person alligevel få helgenry uden pavens godkendelse, men i 1172 krævede paven ene ret til at kåre en helgen. Som sagt var den gejstlige magt enormt toneangivende for hele middelalderen og havde en stadig voksende magt. Dette skyldes, at mange klostre lå inde med viden om lægevidenskab, håndværk og så selvfølgelig om Gud, og da mange mennesker var uoplyste, frygtede de, hvad der ventede dem. Her kunne kirken give på sin vis en tryghed til folket ved at sige, at hvis man bare var Gud tro, ville man være sikret en plads i paradiset efter døden. Derfor var det en forfærdelig ting, hvis man syndede, og for at garantere en plads i himmeriget på trods af synden, indførte kirken, at man kunne købe bod. At købe bod vil sige, at man for eksempel købte et afladsbrev af den katolske kirke. Et afladsbrev var et brev, hvori en hellig præst tilgav ens grumme synder. På denne måde voksede kirkens magt yderligere, da penge som bekendt er lig med magt. At råde bod blev afskaffet i 1500-tallet, altså lige på nippet til reformationen, da Martin Luthers store kritik af den katolske kirke blev anerkendt, og protestantismen blev udbredt. Martin Luther mente, at bodsystemet var korrupt, og at det fuldstændig forplumrede fokus fra det hellige forhold til Gud. Havde man ikke midlerne til at betale bod for alle sine synder, var der dog råd. Mange gode kristne valfartede til de hellige kristne byer rundt om i verden. Hvis man valfartede til byerne, sagdes det, at man på en sådan rejse ville styrke sit forhold til Gud og derved opnå evig syndsforladelse. Ved en valfart spillede klostrene en stor rolle, da mange af de rejsende fandt både vådt og tørt og tag over hovedet hos de næstekærlige munke. De byer, man oftest valfartede til, var Bethlehem og Jerusalem i Mellemøsten, Assisi i Frankrig, Rom i Italien og Santiago de Compostela i Spanien. Det var i klostrene meget af skriveteknik, kunst, håndværk og sytøj blev udviklet, og meget er stadig bevaret i dag. I Normandiet er Bayeux-tapetet stadig bevaret, der fortæller historien om slaget ved Hastings i 1066. Dette er et stykke af historien, der er blevet bevaret. Altså kan man sige, at meget af eftertiden er præget af de ting og teknikker, der først så dagens lys i klostrene. Den gejstlige musik er også noget, der er blevet bevaret til i dag, og gregorianske melodier tolker adskillige komponister stadig over. Et lidt anderledes eksempel kunne være Offs Carmina, der er de rene drukviser, men som faktisk er blevet fundet i et kloster.
Godt nok var melodierne ikke ment som underholdning, der skulle opføres for publikum, men som mere som en messende sang, der rensede sjælene og bragte mennesket tættere på Gud. Det mest interessante er den måde, melodierne er noteret på. Faktisk er det i klostrene, man har fundet de første nodesystemer, hvor melodierne er noteret alt efter deres spring. Klostrene har udviklet sig begrænset siden middelalderen, og er nok et af de bedst bevarede systemer tilbage fra den gang.